8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Jamen, så er vi i gang med endnu et gennemløb af World Toughest Firefighter Live 2024 her i Aalborg. Deltagerne er i fuld gang med at gennemføre delbanen. På bane 3 har vi Bernardo fra Brasilien, der er ved at placere de 2 stiløb. Det går i meget flot tempo. Stiløbene skal passeres over. Zaber! Zahani! Dobra! Zaber! Pobierz! Når stiløbene er placeret, så skal Bernardo have fat i de 2 kettlebells, 20 kilo i alt, eller i hver hånd, 40 kilo i alt. Op ad trapperne, det går i flot tempo. Udover de 40 kilo vægt i hænderne har Bernardo sin brandmandsudstyr på, røgleapparat, hjelm, handsker, dragt og støvler, mere end 20 kilo yderligere på kroppen. Så over 60 kilo vægt, udover sin egen kropsvægt, sætter Bernardo op ad trapperne. Op på toppen, der venter så næste forhindring. Det er træk af slanger, 27 kilo i de træk op. Det er en stor vægt, det begynder at gøre ondt i armene, det der. De dejlige hipper på dem. Man kan også godt klappe imens. Det går rigtig flot, det der. Rychlito. Flot. Fat i kettlebells igen, og så går ned mod overfladen til os her igen. Bernardo har en meget flot gennemførelsestid, højt tempo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Jamen, så er vi i fuld gang med næste gennemløb her af World Toughest Firefighter Alive i Aalborg. Der er aktivitet på alle 4 delbaner. På bane 1 er man ved at trække de 70 meter lange slanger ud. På bane 2 er brandfolkene i gang med at flytte slæden med den tunge vægt med hammeren. Og på bane 3 er deltagerne i gang med at rejse de 2 stiløb op ad stilladskonstruktionen. Når vægten nede på bane 2 er flyttet ved hjælp af hammeren, jamen så skal brandfolkene bjerge en 80 kilo tung dukke, 70 meter, først 35 meter ned ad banen, derefter en åben omkring standeren, og derefter 35 meter tilbage. Den fysisk krævende øvelse. Brandfolkene skal have gode armkræfter for at holde dukken oppe i position, og så kræver det store benkraft for at få sig ned over overfladen. Flot, begge deltagere. Slapej. Krásně. Drž tempo. Nepovoluj. Pěkně, pojď. Pojď, jdeš krásně. Zluboka. Utrolig flot, der er godt tempo på begge baner. Her på bane 2. Den 80 kilo tunge dukke skal ned til den anden side af markeringen og lægge, før det er øvelsen godkendt af dommeren. Rød bane er blå bane er også på vej op. 22 kilo skumdunke, vanddunke skal skubbes igennem den 12 meter lange tunnel. De 40 kilo i alt skubbes hen over overfladen. Der er flot tempo på rød bane. De 40 kilo skal være afsted omkring standarden, og så er det retur igennem den 12 meter lange tunnel igen. Pojď. Krásně. Vi har begge brandfolkene inde i tunnelbanen i øjeblikket. Rød bane er kommet ud. Placerer de 2 dunke på markeringen. Jdeš dobře. Rozdýchaj si. Og så venter på rød bane den sidste del af bane 2. Det er forcering af en 3 meter høj mur. Brandmanden tager sin røgleapparat af. Forceringen kræver både rigtig god teknik og god muskelstyrke. Det er meget flot, at deltageren meget hurtigt oppe. Op på den anden side, trykker på knappen og hurtigt videre af banen gennemført. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Ja, så er vi gang endnu et gennemløb. Pojď zpátky, výborně. Pojď. Pojď zpátky. Dobré. Der er flot tempo i gennemførelsen. De 2 stiløb skal placeres op af stiladset. Bunden af stiløbet skal være inden for markeringen på asfalten, for at det er godkendt af dommeren.
Dýchej. Derefter skal brandmanden bevæge sig op i tårnet, medbringe vægte, 20 kilo hver hånd, 2 gange 20 kilo kettlebells. Udover de 40 kilo i hænderne har brandmanden sit brandmandsudstyr på, hjelm, handsker, indsatsdragt, støvler og røgdykkerapparat med mere end 20 kilo vægt. For over 60 kilo vægt flytter brandmanden op i tårnet op til anden salshøjde. Dýchej. Udover udsigten og udover Limfjorden op fra tårnet, så kan brandmændene så nyde den næste øvelse. Det er et træk af 27 kilo slanger i lige træk op i tovværk. Det er en fysisk krævende øvelse, det begynder at være ondt i overarmene, det der. Ještě kusek. Og vægten på de 27 kilo skal ind over rækværket, for at øvelsen er godkendt af dommeren. Super. A pojď. Dusan har fået sin vægt op over. Dominik er på vej til at få de 27 kilo op på i anden sals højde. Krása, krása, pojď. Med de 40 kilo i hænderne. Pojď. Dýchej. Pojď. Jdeš dolů. Krásně. Når brandmanden kommer ned fra tårnet med de 40 kilo i hænderne, skal han ned og placere de 2 kettlebells i hånderne. Dobré, pojď. Så skal han frem til en teknisk øvelse, hvor I skal bruge på et det kan godt være, at hænder og arme lige ryster lidt efter den store og vægt. Og når foderne skal slå på, Arem! Placni to. No, krásně. 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Poběž! Rozběhni to! Well, you can't.